Action. Og velkommen. God lørdag aften. Velkommen til Monko TV. Det er meningen skulle være en Monko madskole. Klokken er 10:09. Jeg har lavet 15 dele video med de der sub paddleboards, stand-up paddleboards. Jeg lavede lige 2 timers video mere med det fra del 8 til 15. 8 dele. Det vil jeg uploade nu. Og det vil tage et par timer, så om klokken 9 nu. Jeg skal også lave varm mad. Jeg fik vasket tøj. Super underbukser og mine shorts her, som drøber. Det vil jeg så lade hænge til mandag, og så vil jeg rykke det ind i mit soveværelse. Ellers så bliver det aldrig tørt herinde. Men de der shorts vil jo nok tørre hurtigt. Mette, jeg tog nogle 3 grillpølser op i går, som jeg tænkte mig at stege. Så har jeg en rest. De her mozzarella skal altså spises, når det holder altså kun 3-4 dage. Så det skal spises. Og tænkte mig bare at lave det samme der med at koge ris. Og så opvarme et halvt glas af det her. Koge ris først. Og så vil jeg hælde et halvt glas af det her over i opvarmet. Og så hælde osten over. Så vil jeg putte tallerkenen ind i ovnen. Og så vil jeg, når det er færdigt, så vil jeg putte de her op. Mens de er i ovnen, så vil jeg begynde at stege de her. Så vi skal sikkert stege de grillpølser lige nu. Vi skal vente til risen er færdig. Det kan jeg jo ikke, fordi jeg mangler en gryde her. Så må vi vaske lidt op, men jeg har været hjemme hele dagen, fordi jeg har været afsted 2 gange hver dag i 2 dage. Det er meget, når jeg ikke er vant til det, så er mega varmt og lavet penge. Så jeg har været hjemme hele dagen, jeg har slet ikke været udenfor. Jeg er på min altane og noget som helst. Men jeg har fået lavet 15 videoer med de der sub. Stand-up paddleboard, soft paddleboard på dansk, men jeg fik ikke set, jeg fik set lidt på de engelske websider. Jeg fik lidt og to, ikke så meget. Så jeg er lige med producenternes hjemmeside, så jeg har lige fundet 2 flere producenter, der hedder Aquamarine og en, der hedder Astron. Der er mange andre, men det er bare lige for at lave lidt mere. Så tror jeg, at jeg vil oplade mit JVC-mikrofon. Så når jeg er færdig med at spise, så vil jeg lige optage en time mere. Det er så på dansk, men på de engelske websider. Og på et eller andet tidspunkt, så vil jeg også gerne, når jeg kunne flere af de der engelske hjemmesider, så vil jeg optage noget på engelsk, når jeg har sådan 6-7. Jeg har 5 producenter nu. En der hedder Bluefin, en der hedder iRocker, og iRocker og Blackfin, det er det samme webside. Så er der en der hedder Aquamarine og Astron. Men det der mærke Aquamarine, det kan man købe i Danmark 2 forskellige steder. Et der hedder Kite Danmark, og et andet der hedder Surfline.dk, tror jeg det hedder. Det er så en, jeg tror, det er det største sted. Det er dem, der har største udvalg. De har også masser af andre ting. Gummi på, rigtig surf ting og sådan ting. Så de mærker, 2 mærker har, de har ikke det der Blackfin eller Bluefin. Eller iRock, der har de det ikke. Det var ellers nogle avancerede board med trælags kompositmateriale med carbon rammer. Det har de ikke. De har tolags komposit softboards. Og 2 af dem har carbon forstærkede rammer. Det har de ikke. Men det er så også nogle andre priser. Det er så de allerdyreste. Nej, man kan få sådan nogle carbon rammer ude i kanten på bordet. For at gøre det mere stivt, så kan de sætte de sådan noget carbon kulfiber rundt på kanten, for at gøre bordet mere stivt og solidt. Så kan det også pumpes
Nej, det er det der Aquamarina, det her mærke her. Det sælger de to forskellige steder i Danmark. Kai Danmark og det andet der, så det der Astron. Her, der kan man se alle deres sport, allround, touring, surf, alt muligt. Nej, det her på siden sætter de. De har så to kammersystem, yes. Det tror jeg, de har. Astron, de har to kammersystem. Så meget dobbelt, det siger, hvis det ene punkterer der, så kan man altså flyde. Det gør dem selvfølgelig meget mere sikre, det gør det. Og så har de to lagers, men de har så ikke carbon. Det er faktisk meget sikkert, hvis man er på en stor sø, og man punkterer. Så kan man komme ind. Og så her, det er Bluefin. De laver sådan nogle carbon, de laver med carbon. Store nu også. Så det her, der hedder iRocker. Der er ikke lige carbon på dem her. Og så har de Blackfin, men det er det samme Blackfin, de har. Jeg trykker man bare her, kommer ind på Blackfin, de har carbon halløj, men det vil jeg lige lave i aften her. Det er så de 5 producenter, men der er også andre producenter, men jeg må finde den stille og roligt. Der er noget, der hedder, ja, kan jeg huske det, ICE og KNE, jeg ved ikke, med alle mulige mærker og sådan noget ting, jeg kender de mærker der. Jeg er også ved at lave mad nu, vi skal sætte nogle ris over, vi har optaget mig jo lige ude, fordi jeg mangler en køkkenrulle. Yes, det er jo alt det, jeg købte i mit coronalager. Det går jeg og bruger sådan stadig. Jeg bruger de der to store pakker toiletpapir, jeg vil bruge nu. De der to store, jeg havde under mit skrivebord. Og 24 ruller, så der er så også til næste måned. Og til september. Og indtil oktober. Hun har fået landet under min store tå her, der lige stikker. Det er en lille sten eller glasskår. Jeg skal lige have tørret det her af. Vi skal sådan set bare lige have sat ris over. Vi skal faktisk også vaske den her her, for den skal vi bruge til tomatsovsen, kan vi sætte ind. Faktisk det der ost, det er jo ikke det, jeg skal ikke bruge det endnu. Det skal i køleskabet igen. Så vi skal bruge den her. Og så bruge bestik. Nå, vi gider ikke vaske så meget fint kaffe. Og en ske. Men er det kun optaget 7 minutter? Vi skal optage 15, så har lige et par minutter endnu. Yes, lad os få smidt osten ind her. Ind til pølserne. Så skal vi faktisk bare have sat nogle ris over. Det bliver så bare hvide ris den her gang her, tror jeg. Det er med pølser på, og det ved jeg ikke. Vi kan også give noget karry. Det kan vi. Men nu skal vi have pølse. Lad os bare prøve bare med hvide ris, med tomat, ketchup, ost og pølse. Lad os gøre det. Og der er så 4 deciliter det her glas. Jeg havde det andet et, der kun var tomater, og så 5 deciliter. Det må jeg lige finde ud af, hvad det faktisk mærker faktisk. Der er så 1 deciliter mere, og hvis det er billigere også, så er det fint nok. Yes. Men det er jo fint nok med 2 deciliter tomatsovs, men 2,5 deciliter er selvfølgelig bedre. Yes, jeg vil putte halvdelen af det her ned i her. Når jeg kom til at vende fejl, vil du have helst bare putte det hele op nu? Det er 4 deciliter. Det er for lille, jeg ved ikke hvad jeg gav for den, 8, 9 kroner, 10 kroner. Det er jo fordi for 11 kroner kan man købe brun sovs. Så jeg synes, når man kommer over 11 kroner, så kan man altså få 3,3 deciliter brun sovs eller bare net sovs. Når vi kommer over 11 kroner. Så man kan få 5 deciliter tomatsovs for under 10 kroner, så er der jo noget sådan at spare. Yes, men der er i hvert fald tomatsovs nok her. Der er flere
4 deciliter. Yes, og så skulle vi ikke bruge skeen alligevel her. Lad os få sat noget ris over her. Men det er fint nok. Jeg har fået noget med dag. Jeg fik da optaget en masse video. Jeg har ikke spildt sådan en dag. Jeg har ikke fået uploadet det endnu. Alt de sidste 8 dage. Med det der sub paddleboard. Lad os bare putte rillet ris over. Så. Det er bare lidt ris, så sejler det rundt tomatsovs. Det gør ikke noget, det der ris suger og rigtig meget væde, så det gør ikke noget at putte 4 deciliter tomatsovs på. Det gør ikke spore. Yes. Så vil jeg godt lige at skylle min ris i grundet. Det tager sådan lige noget tid, inden de bliver våget alle sammen og kommer rundt. Det kan man se her, når de stopper med at skumme. Men det er dyre ris, jeg bruger ikke dyre. Jeg bruger jasmin og basmati, men jeg køber ikke så billige ris. De er ikke så beskidt her. Og hvis man køber de billige ris, så er der meget rismel i, og brune, misfarvet ris, og kan også være sten i og sådan ting. Det er der ikke, når man køber de her. Det koster mellem 15 og 20 kroner per. Nogle gange er det på tilbud til 15 kroner kilo eller et andet der. Så kan man jo lige købe 10 stykker. Og nogle gange er det også 20 kroner for 2 kilo, eller nogle gange er der sådan super tilbud. Yes, der mangler ham på den her. Men hvor er der også noget salt i? Der. Så fuldt knald for varmen, så skal det bare lige koge op. Så skrue ned på 1. Og så skal vi tørre bordet af her. Så skal vi skylle kakkluen, og så skal vi få ned en stor tallerken frem. Så kan vi faktisk også spise inde i mit telt også. Så kan jeg så se for mere ud af min dag lige nu. Og lavet 15 videoer med de der sub paddleboards indtil nu. Og så lavet aftensmad og vasket tøj, og lavet 3 videoer og vasket tøj. Det er Mongo Madskole, og så mangler jeg min aftensmad. Det er jo meget mad, det kan jo så nemt blive 2 dele. Så vil jeg slå mave lidt. Så vil jeg gå i gang med at lave det sidste der. Men klokken er altså over 9 nu, så hvis jeg skal nå at lave, jeg kommer ikke meget, jeg kommer ret lige til at lige få en pause 5 minutter. Yes. Det er tosset, at jeg laver så meget video, men det gør jeg så åbenbart her. Så skal vi selvfølgelig have koldt vand til. Yes. Sådan her. Og snæs en gang her. Er der lidt mere opvask her? Yes, 5 grader her. Og risene koger op her. Yes, vi har lige 30 sekunder. Og jeg skal uploade de her. Del 8 er i HD, den er, at kroppen skal lige behandle det med klokken 5:09. Yes, giv en god aften også. Og jeg vil lige puste ud 5-10 minutter.